Julius er godt i gang med sin genoptræning efter sin ankelskade. En del af den træning, den foregår på den her klinik med en meget speciel maskine. Simon, prøv lige at forklare, hvad det egentlig går ud på. Det vi ser her bagved, det er Alter G, også bedre kendt som anti-gravity løbebånd. Ja, Kone, han er ved at genoptræne efter hans ankelskade, og han har været i gang nogle uger nu på løbebånd. I mandags var han inde og få taget en skrue ud, som har været med til at holde nogle af underbensknoglerne sammen, fordi han blev skadet i en sene. Så i dag er det første gang efter den lille operation. Målet i dag med Kone, det er at op og belaste foden, og så skal vi have så normal gang som muligt. Det vil sige, at jeg kigger på, om hans fod afvikler rigtigt, om der er nogen komplikation i hofter og knæ. Det, som der er essentielt, er, at vi kan fjerne hans kropsvægt. Og det foregår egentlig ved, at man får et par bukser på, så kommer man ned i maskinen her, som er tæt, som man bliver lynet i, og så bliver pustet luft ind. Det vil sige, at kroppen bliver pustet op, og på den måde, der fjerner man så kropsvægten. Kone, du er i gang med genoptræning her på den her specielle maskine. Hvordan er det? Jamen, det er godt, og det er en god måde at komme i gang med at kunne gå igen og løbe lidt. Jeg er så ikke begyndt at løbe, men det gør, at min gangart den er rigtig, og jeg selv kan vælge, hvor mange procent af min vægt jeg går med, og så er det meget kontrolleret. Er det sådan en speciel maskine, der ligesom ophæver tyngdekraften? Hvilken fornemmelse er det at bruge den? Jamen, du bliver trukket op i bukserne, så der gør lidt ondt i nede i kuglerne, men ellers så er det en god fornemmelse. Altså, du har en masse, du har en følelse af selvtillid og det er godt, og det er en god måde at træne kontrolleret. En speciel maskine her, hvor man ligesom kan ophæve tyngdekraften, en maskine, så vidt jeg ved, også er udviklet af NASA. Hvilke muligheder giver det her? Ja, Orle, de er udviklet af NASA, men det er faktisk ikke raketforskning. Løbebåndet er et normalt løbebånd, der er sat ind i et skjold, og som er lufttæt. Og så er der en motor, der puster luft ind. Det vil sige, at man kan have mulighed for at løfte personen op, og derved tage noget af hans vægt af. Og der kan vi justere helt ned til 20% kropsvægt. Der vil Kone ikke komme ned i dag. Han vil arbejde omkring 80-90%. For selv en lille vægt fjernelse på bare 10%. Det giver et ret stor forskel i forhold til biomekanik, når man går. Det er jo sådan en alternativ genoptræning. Hvordan er det sådan for dig, det her stadie af din lang vej tilbage? Jamen, det er vigtigt, og det der er meget, det vi arbejder rigtig meget med, det er bevægelsen i mit fodled, og det kan jeg træne på den der. Jeg kan, ja, fordi jeg ikke har så meget vægt på, så kan jeg lave bevægelsen rigtigt og ligesom have fokus på det. Hvilket udbytte giver det her? Jamen, det gør, at man kan træne bedre, man kan hurtigere komme i gang med at gå, og man hurtigere kan komme i gang med at løbe, så man kan ligesom få en hurtigere genoptræning. Hvor stor en effekt har det her for Kornes lange genoptræning? Det har en rigtig stor effekt, for det gør, at vi kan få dem i gang tidligere. Og hvis man ser Kornes gå på nuværende tidspunkt uden anti-gravity løbebåndet, han må godt gå på 100%, men man kan se en lille smule halten, når han går. Og den kan vi fjerne her, så vi får programmeret hans krop forfra, så alle hans led og hans muskler aktiveres på den rigtige måde. Hvad er så næste skridt for Cornelius? I løbet af de næste par uger, der er skridtet, at han skal i gang med at løbe, så vi kan få ham op i fart. Der vil vi tage ham ned i vægt igen, så vil sige, måske vi tager ned på 50% kropsvægt. Og så begynder vi at sætte fart på, se hvordan han har det. Og det vi kigger efter igen, det er om alt ser ud som det skal. Om der er nogle biomekaniske fejl, om man halter nogle steder. Og hvis der ikke er det, så begynder vi at lægge fart på og lade hans krop og hans væv tilpasse sig de nye belastninger. Og nu kan vi se, hvis der kommer en reaktion, så er vi måske gået lidt for hurtigt fra. Og hvis det ser fint ud, som det har gjort indtil videre, så sker der ikke nogen reaktion, og så er han ligesom klar til at gå næste skridt videre. Kampen sparkes i gang af Unibet.